Så er vi kommet til køleskabet, som enten kan køre på, når bilen kører, sætter man den over på batteri. Og når man så ankommer et sted og har fået tilsluttet 230 volt, hvis man er et sted, hvor der er det, sætter man på stikkontakten. Og hvis man skal køre det på gas, så sætter man den over på gas, og så starter den med at klikke. Man skal kunne høre et lille klik, der klik, klik, klik. Og så går man herover, og så holder man denne her knap inde, indtil at den røde streg kommer op i det grønne felt. Og der går lige lidt tid. Gassen skal lige frem, så stopper den med at klikke, og den orange ting kommer op i det grønne felt. Så holder man lige inde et stykke tid, mens den er oppe i det grønne felt, og slipper langsomt igen. Så kører køleskabet på gas. Hvis man slipper, og stregen rører ned i det hvide igen, så starter man bare lige forfra igen. Men nu kører køleskabet på gas, og det her, det styrer man, hvor koldt det skal være, og den skal bare lige stå lidt op over midten her, så kører det helt perfekt.